Hej alle sammen, så i dag så skal jeg lave en video, som jeg faktisk aldrig har lavet før her på kanalen, og det er en produkt, der jeg har brugt op. Jeg skulle nok mene, at Julie, hun havde lavet sådan, eller har lavet sådan en her video før. Men jeg har i hvert fald ikke lavet en, så derfor tænker jeg, at nu var det tid, for jeg har nemlig en masse produkter, som jeg har brugt op, som jeg gerne vil fortælle jer lidt om, og ligesom komme med de gode og dårlige ting ved dem, og sige, om jeg synes, I skal købe dem. Det skal selvfølgelig også siges, at den her video kan da godt få komme ting, hvor det er, at de måske, altså jeg synes, de har været dårlige, hvor at det måske har noget at gøre med min hudtype, eller hvordan det egentlig bare fungerer på mig. Hvor at det måske derimod kan fungere perfekt for jer, men vi er jo alle sammen sådan forskellige, så derfor så kan det godt være, at I ikke helt kan 100% tage det her til jer og bruge det til noget. Jeg håber, det giver mening. Men ja, jeg tænker egentlig bare, at vi går i gang med de produkter, som jeg har brugt op. Så vi tager den første ting, og det er, der er faktisk lidt tilbage. Sådan meget lidt. Men i hvert fald så er det her egentlig bare en make-up fjerner. Og jeg har brugt to af dem her op nu, og de er jo rimelig store, men jeg bruger dem ret hurtigt, eller jeg gør i hvert fald, men det kan også bare være, fordi jeg bruger alt for meget af dem. Men i hvert fald, så synes jeg bare, at den er mega god. Det er sådan noget vand, det er ikke et eller andet olie eller creme, hvilket jeg ikke er så glad for. Så den her, den er bare perfekt, fordi jeg kan godt lide det her vand noget, og så er den også rimelig effektiv. Den fjerner det hurtigt og nemt, og ja, jeg synes ikke, at det er noget dårligt at sige om den her. Den må gerne være større for min skyld. Næste ting, det er den her Rexona Invisible Black and White Diamond et eller andet. Det er jo, som skulle holde i 48 timer, og den er fra Rexona. Og Rexonas deodoranter, det er dem, jeg sådan altid bruger. Jeg plejer sådan at bruge sådan en roll-on, jeg kan ikke huske, hvilket mærke det er. Nej. Og så bruger jeg den her ovenpå, og ja, det lyder måske lidt overdrevet. Det ved jeg ikke, om der er andre, der gør. Hvis der er andre, der gør, må jeg gerne skrive det, for det føler mig ikke så mærkeligt. I hvert fald så er det bare rigtig god, og jeg synes ligesom, det er den, der fungerer for mig, så det er den, jeg bliver ved med at købe. Og generelt bare Rexonas deodorant og spray deodorant, det er der bare dem, jeg køber. Altså lugten den er ikke sådan virkelig god, men det kan jeg godt leve med, fordi det er ikke sådan noget, jeg lægger virkelig meget mærke til. Det er ikke, fordi den lugter dårligt eller noget. Næste ting er min Daisy parfume fra Marc Jacobs. Men ja, det her det er en 50 ml, det er, jeg ved ikke, hvad den her hedder faktisk. Men det er den her med det hvide låg. Det er en af mine yndlingsparfumer, nok sammen med Molekyle parfume, som jeg også har. Men ja, og det er også derfor, jeg ligesom har købt den i 100 ml, efter jeg havde brugt den her op. Og den er virkelig sådan brugt op. Jeg tror ikke engang, der er en brugt tilbage i den. Og den er bare virkelig god, og jeg synes bare, at den her duft er, ja, den er bare fink. Så har jeg brugt to ting op, som jeg også igen har købt efterfølgende. Det her, det var to ting, der var i min benefit-kalender for sidste jul, yay! Men det er den her Total Moisture Facial Cream fra Benefit, og så er der den der It's Potent Eye Cream, også fra Benefit. Og det her, det er så en øjencreme, og det er en ansigtscreme, og de her, de er mega mini-versioner, men alligevel så brugte jeg sygt lang tid på at bruge dem op. Hvilket jeg var ret glad for, fordi jeg sparede virkelig meget på dem. Og så her til min fødselsdag i oktober, der ønskede jeg på dem. Og så fik jeg to af dem her. Altså øjencremene. Nej, jeg fik to af ansigtscremene, men så byttede jeg så den ene til øjencremen, så nu har jeg begge to igen. Men de er virkelig, virkelig, virkelig gode. Jeg har prøvet en del ansigtscremer, og det her det er helt sikkert min yndlings. Den giver super meget fugt, og jeg bruger den især om aftenen, men også om morgenen. Ikke så meget om morgenen, for så får jeg også lidt klamt, fedtet ansigt, men om aftenen så ligger jeg rigtig tyk lag, og så ja. Dagen efter, så er jeg bare helt Så har jeg to Batiste Dry Shampoo, og det her, det er i farven, nej ikke farven. Duften, Floral and Fruity Blush Seduction, et eller andet, nej, lige meget. Og det her, det er to mini. Ja, jeg har den så stor, og det er egentlig bare den, jeg altid har haft af Batiste Dry Shampoo, og det er der ikke rigtig nogen grund til, for jeg synes faktisk, duften er rigtig dårlig. Men ja, jeg synes egentlig bare, at Batiste Dry Shampoo, de er ret gode, og de hjælper, hvis min hår er lidt, eller hvis jeg gerne vil have noget volumen. Så ja, de her de er bare rigtig gode, og det er ligesom også derfor, jeg har brugt dem helt op. Næste ting er en ting, I både har set mig og Julie snakke rigtig meget om her på kanalen, og det er Milkshakes Conditioning Whipped Cream. Og det er den her, mousse, som du ligesom putter i håret, efter du har været i bad, så hvor det stadig er lidt fugtigt, eller det er i hvert fald lidt vådt. Og det er egentlig bare sådan en, som det også siger i navnet, det er en slags balsam, sådan leave-in balsam-agtig noget. Som du egentlig bare putter i at spille dit hår i. Det er blødt og dejligt og lugter af karamel eller et eller andet. Det lugter sygt godt. Virkelig, den er sådan duften, man får lyst til at spise det, men det skal man nok ikke prøve på, fordi det er simpelthen klamt. Men ja, også lige noget flødeskum, så ja. Yeah. Næste ting, det er den her Puff Off Instant Puff From Man. Det er i hvert fald Benefits Puff Off, og det er en øjencreme også. Den er dog lidt, hvad kan man sige, lidt mere ikke så fugtgivende som den anden øjencreme fra Benefit. Men den her den er også rigtig god, så det jeg gør, det er, at jeg bruger den her om morgenen. Sådan, for der gider jeg ikke have sådan mega tykt, fedtet lag øjencreme under øjnene, når jeg skal til at lægge makeup.
Men den her bruger jeg om morgenen, så bruger jeg den anden om aftenen, hvilket fungerer rigtig godt for mig. Min næste ting, det er Matas granatæble dagcreme, og det er egentlig bare en creme. Jeg tror, jeg har haft den sådan 3 gange eller noget den stil. Og det er også en rigtig god dagcreme, som man ligesom... Den vil jeg så ikke bruge om aftenen, hvilket også ligger lidt i navnet dagcreme. Da den heller ikke er sådan mega fugtgivende. Men alligevel ligger sig sådan rigtig godt på huden og ligesom giver noget fugt til dit ansigt, uden at give sådan alt for meget. Det har været en ret god brug om dagen eller om morgenen. Den er også bare rigtig god, og der er ikke rigtig så meget dårligt at sige om den her, udover at duften måske er lidt for kraftig, men det er ikke sådan mega stor fan af. Også hvis du ligesom ikke kan tåle parfume, så er den nok heller ikke sådan helt optimalt for dig. Men eftersom jeg ikke har noget problem med det, så er den fin nok, men duften er ret kraftig, så når du får den i ansigtet, så kommer bare til at stå og lugte af granatæble. Min næste ting er virkelig en all time favorite. Det er noget, jeg har elsket i virkelig lang tid, og det er de her Fit Me Concealers. Og den her, den er 10, den er 20, hvis I vil vide det. Jeg har brugt efterhånden måske 3 op, og jeg har også stadig 2 hjemme eller noget den stil. Men dem her, de er seriøst de bedste concealer, jeg nogensinde har prøvet. Jeg ved ikke, om det er de bedste, men det er i hvert fald dem, der fungerer bedst på den måde, at om morgenen, så er det sådan, de er ret nemme dem her, det der med, at du bare lige åbner dem, så går det bare lige sådan der. I stedet for f.eks. Pro Longwear Concealeren fra MAC, den er også rigtig, rigtig god, og den er bedre end den her, selve produktet. Men der skal du stå med den der pumpe og alt muligt, og hvis du så har travlt om morgenen, så har du tid til det. Så den her, den er bare sådan, alt i alt, så er det den bedste concealer, jeg nogensinde har prøvet. Næste ting, det er denne her Raspag læbepomade, som egentlig også er en prøve. Den har bare også holdt mig i 1000 år, men ja, jeg var engang til at vente med Raspag, eller med Ras, whatever. Og så fik den her, og ja, lige sådan har jeg bare elsket den. Jeg har brugt den hver dag. Nu har jeg så brugt den op, og jeg har ikke brugt den i en måned nu, og jeg har stadig ikke fået taget mig sammen til at købe den store. Jeg tror, den koster sådan 250 kroner eller noget i den stil. Men jeg skal have købt den, og den er sådan giga. Prøv at overveje at have sådan en giga læbepomade, ikke? Og når jeg ligesom elsker den så meget, så er det bare sådan goals for mig. Det her, det er bare min yndlingslæbepomade, og jeg synes helt klart, at I skal tjekke den ud, selvom den er lidt pricey. Så vil jeg købe den, hvis jeg var jer, fordi at den giver sygt meget fugt til læberne, altså her i vintermånederne, så er den mega optimal, fordi at der får man ligesom tørre læber, der gør i hvert fald, og det er mega surt, og det gider man ikke af. Vi er nået til sidste ting, og det er min Benefit Dare Real Mascara. Men i hvert fald så er det her bare den lille version af The Real Mascara, og den er bare mega god. Jeg vil ikke sige, at det er en yndlingsmascara, men den er rigtig god. Jeg kan godt lide det der med, at den har den der mærkelige tip, det er ligesom det, alle siger, de godt kan lide ved den. Men det kan jeg også godt lide ved den, fordi at det gør ligesom bare, at den er lidt nemmere at komme sådan ned her på underviberne og sådan noget. Men i hvert fald så håber jeg, at I kunne få noget inspiration til, hvad I kunne gå ud og købe en dag, hvor I skulle købe nogle nye produkter. Og jeg så er der ikke så meget andet at sige, end jeg håber, at I kunne lide den her video, og så må I meget gerne like, abonnere og kommentere, og så ses vi i vores næste video. Hej hej!